Hej og velkommen til i dag. Vi vil faktisk bare lave en vlog. Yes, today. Ja. Inde på vores kanal, der ved vi ikke helt, hvad vi skal lave. Fordi det kan vi bare ikke finde ud af. Så vi vil gerne have, at I skal skrive, hvad vi skal spille. Og lave i det hele taget. Ja, vi kan lave vlogs som min computer i dag. Og alt muligt. Du kan se, at vi har et lille gamesystem her. Ja, det er... Vi kører. Der er lidt rodet lige nu, men... Så kører vi lige en anden mærkelig stil. Ja, og så har jeg min computer her nu. Kick-ass. Så vi tænker os at lave et eller andet. Det er simpelthen random. Vi finder ud af, hvad vi laver lige pludselig. Ja, så... Det kunne være, hvis at vi gik udenfor, men prøv at, vi har ikke helt lyst til lige at gå udenfor, hvis det blæser. Og det blæser meget før. Ikke også? Og det nogle gange så kommer der sådan nogle bare... Sådan nogle... Ja, det er faktisk super godt vejr, så man kunne sagtens gå ud og lave noget. Men problemet er bare vinden, og det lyder ikke så godt, når der er alt for meget vind på GoPro. Så vi vil prøve at formindske det lidt. Men det er sådan lidt svært. Yes. Så vi laver... Hvorfor skal vi ikke bare lave en vlog, hvor vi filmer, når vi skal lave alt muligt, og så når vi står op og går i seng og sådan noget? Ja. Skal vi ikke lave det? Jo, og så måske hvis vi går udenfor, og vi prøver at lave alt muligt. Vi vil håbe, der bliver blå himmel i aften, så vi kunne filme op på The Stars tonight. Ja. Og så lave sådan en speed video. Ja, med solnedgang og solopgang. Så Fishing vs Gaming herfra. Og måske challenge, og så ja. Ja, vi siger bare fish. Fishing vs Gaming herfra. Ja. Hej hej.